dengang vi først pitchede vores idé om, at vi ville lave et byggeri i plast over for arkitekterne, så var der nogen, der korsede sig. Hvis plasten skal blive accepteret som en del af byggeriet, så handler det om at kunne arbejde med det æstetisk. We should be thinking about it as a more long-term and strategic approach and harness the benefits of plastic as a very long-lasting material. Hvis det er inde i et byggeri, så har du en meget, meget lang levetid på byggeriet. Og det vil sige, den CO2-belastning, du har ved at bygge det ind, det får du tilbage over en meget, meget lang levetid.